Åh, oh, det er godt klip, der. Hey! Kom her! Rejs dig op, dit fede svin! Kom så! Op med dig! Rejs dig op, dit fede svin! Kom så! Hent dig med pengene! Kom med pengene! Jeg har nogle penge. Hold nu kæft, man. Jeg ved, du kan. Det er dig, der potter. Jeg skal ikke nogen penge, men der er ikke penge. Du potter ikke, det er masser af penge. Der er ikke nogen penge i YouTube. Hent med de penge! Jeg har ikke nogen penge, man. Hold nu kæft, så dør du! Du er fucking færdig! Det var sådan en video for den her gang. Hvis du kan lige at se videoen, så husk at trykke på like. Kommenter videoen, hvis du har nogle kontakter til kritik til den. Eller hvis du har nogle forslag til nogle nye videoer, vi kunne lave. Vi er klar på det hele næsten. Heroppe kan man se den gamle video fra sidste uge. Og ja, så husk at trykke på den fucking like. Hvis du ikke trykker på subscribe, så er den lige her. Og ellers, så ses vi næste mandag.